Dave, altså Mathis Mille Egholm her. Der er nogen, der har sagt til mig, at jeg skal prøve den her, at se den her video. Slenderman $20 song. Så prøver vi. Lad os se, hvordan det bliver. Bliver den bare så om det? Hvor lang tid tager den? Det tager 4 minutter og 33 sekunder bare med det der. Ja, men altså... Ja, det var Mathis Mille tjekker YouTube-video. Husk at lægge en kommentar, og så kan det være, at jeg ser den. Vi ses!